Men nej, ikke nok for Eriksen, Vagtholm og Jules. Rasmus Sandra Julesen smutter også forbi. Der var altså virkelig helt på kedlerne hos Porscherne der, men Eriksen er altså tilbage. Hvor kører de tæt. Julesen, Eriksen, side om side ind igennem hesteskoen her. Nøj, de holder på, de gutter. Heiselberg sidder altså på første række her på fjerdepladsen. Men Kenneth Vagtholm, han tog den start. Det gjorde han, ja.